Hvad så, Nordborg? Hej da! Så er jeg kommet til Nordborg på Als. Det her, det er Danfossland. Her bor 6.730 mennesker. Det her Elron Harald, han voksede op. Det her, man kan få brødtort. Og så er det her en taekwondo-klub, kom i Guinness rekordbog ved at lave 166.000 spark mod sandsæk. Jeg skal være her i 48 timer, og byen, det er den vej. Hallo? Hejsa. Går alle i shorts i Nordborg? Ja, det går alle. Hvad laver du? Jeg er lærer. Du er lærer? Så jeg er nødt til at være et godt eksempel. Hvad kan Nordborg, som Sønderborg ikke kan? Hygge sig. Hygge sig? Ja. Okay. Er der en god symbiose mellem borgerne og folk fra vej og park? Ja, altså jeg kan i hvert fald tage her, der har nogen negativ i den tid, jeg har været her. Nej. Ser du hat af, eller hvad? Hvad laver I? Hvad? Sort arbejde! Hvad har du i kufferten? Madpakke. Okay. Man kan godt mærke, at man er kommet helt ud på nordspidsen af alt, simpelthen, ikke? Altså, når ens GPS, den skriger, vend om. Man kan godt mærke, at I er sådan nogle. I kan godt lide at være der, hvor I er. Ikke? Vi er alsinger. Jamen, er I ikke sønderjyder? Nej, vi er alsinger. Vi kunne blive en republik lige nu. Men I siger sgu da møgn, ligesom de andre tosser over på den anden side af åen, ikke? Nej, vi siger møgn på sådan en helt speciel måde. Du får med at dynde i at spyde i hænderne med hover.